Anderberg Klima er en familieejet virksomhed, som arbejder med bevaring og sikring af værdier. Inden for marketing, der var vores største udfordring, det var jo i virkeligheden, at vi gerne ville gøre noget mere ved den digitale markedsføring. Så da vi fik en opringning fra Din Marketing, så sagde vi ja tak til et møde. Efter det første møde, vi havde per telefon, der synes jeg, at vores forventninger er blevet indfriet. Din Marketing lovede os at tage hånd om den digitale markedsføring, blandt andet LinkedIn, og det synes jeg, de har gjort med stor professionalisme, med en masse sjove påfund og med en masse indhold, som vi aldrig selv var kommet i tanke om. Din Marketing har hjulpet os med at lave to ting. De har lavet opslag på LinkedIn, som vi ikke selv magtede at gøre, og de har hjulpet os med at lave nyhedsbreve. Og det fine ved Din Marketing er, at de kan selv skrive teksterne, de kan selv søge informationerne på vores hjemmeside og i det materiale, vi har aftalt fra starten af. Så vi skal ikke sidde hver dag eller hver uge og finde på nye ting. Det klarer Din Marketing så fint selv, og det er vi rigtig glade for. Ja, det siger jo sig selv, at når vi ikke skal tage sig af den opgave, så kan vi kaste os over vores primære opgave, som jo er at rådgive vores kunder omkring indeklima. Din Marketing er virkelig god til at tænke selv og selv finde på og selv kreere. Og det er ikke vores tid, de bruger deres egen tid. Det synes jeg er rigtig lækkert. De forstår også vores forretningsmodel, og det har vi været glade for, og det har faktisk ikke været mange ting, vi skulle korrigere i de ting, som vi har snakket om. Så det har fungeret rigtig fint. Ja, jeg tænkte til at starte med, at det var jo noget af en afstand, Slagelse til Aarhus, og jeg kan jo godt lide at mødes med folk, men det har været uden problemer, vil jeg sige. Vi har kommunikeret mægtig fint på afstand. Når man så alligevel ikke skal snakke så meget sammen, som man ikke har været nødvendigt med Din Marketing, ja, så er det slet ikke noget problem. Og så kan man selvfølgelig stille sig selv spørgsmålet, når man så ser personerne i fysisk form, at de får unge til at løse opgaven, og kan de klare det, så må man bare lige tænke med sig selv. Det er jo unge mennesker, der ved mest om digital markedsføring. Ingen problem med alderen. Erfaringen har jo vist sig, at den var der. Det kan vi jo se på den kvalitet, der kommer ud af det. Ja, man kan jo godt blive nervøs. Hvor meget får de adgang til, og mister man det hele til sidst. Men der må jeg bare sige, at det er en tillid, som vi har bygget op hen ad vejen, og som jeg kan se nu, er blevet indfriet til fulde. Så der var min bekymring, den er vasket helt væk, så det kan jeg kun anbefale at bruge Din Marketing til. Det har jo givet os ro i maven, at der ikke var nogen binding. Det giver fleksibilitet og en sikkerhed for, at vi kan arbejde tvangfrit sammen og afbryde samarbejdet, hvis det er, at det viser sig, at det ikke lykkes på den lange bane. Men jeg kan kun anbefale Din Marketings måde at gøre det på. I Anderberg Klima synes vi nærmest, at vi har fået en ny marketingmedarbejder, og det er en, som kan tænke og finde information selv, en, som kan finde nye vinkler, beskrive vores produkter på, og en, som kan skrive rigtig gode og læsevenlige tekster. Og vi kan varmt anbefale Din Marketing.